Vores mikrovirksomhed, det er Crepe House, og vi laver pandekager. Vi har lavet pandekager til, hvad hedder det, for ældre og børn og så videre. I dag har vi lavet pandekager til boligområdet, og så ja, bare hygget os. Vores staten har været meget god. Vi har solgt masser af pandekager. Der er mange glade, der er kommet, og ja, det har bare været en rigtig hyggelig dag og skøn dag med godt vejr. Vi præsenterede, hvem vi var, hvad vi har opnået i de seneste 8 måneder osv. Altså i starten så var det rigtig svært, fordi hver gang der skete noget sådan dårligt, så kom vi ned, og så gad vi ikke at komme hver tirsdag og sådan noget. Men hen ad vejen så begyndte det med at blive bedre og bedre, og så vi hjalp hinanden til at sådan kunne komme op på det. Og så hver gang vi prøvede at komme ned, så sagde vi til os selv, hvorfor var det, vi startede? Og så begyndte vi med at arbejde hårdere og hårdere. Man tager mere ansvar. Vi havde en venturepilot, der sagde, at man skal opføre sig pænt op i byen, ellers så får man et dårligt ry, og når man får et dårligt ry, så gider folk ikke købe fra en. Altså, vi har lært, hvordan det er, at vi ligger en god dagsorden, og hvad er det, der ting, der skal handle om, eller hvis man skulle lave sit eget firma, hvad var det firma, der skal handle om, og vi skal have som et navn og et logo, det må ikke være copyright og sådan noget. Man er mere selvsikker, og når man for eksempel fremlægger, så har man prøvet det nogle flere gange foran flere mennesker, så det har hjulpet med. Man skal stole på sig selv, og, ja. Og at man ikke skal give op, bare fordi det er svært eller noget. Man skal bare springe ud i det. Hvis I kommer til at give op på jeres plan, så husk, hvor hårdt det var, I startede.